Hvad fanden skal jeg filme? Jeg leger Sofus for en dag, og så skal du gøre alt, hvad Sofus gør. Nej. Facts om mig. Okay, Rebecca, du skal lige tage stille nu. Okay. Jeg skal lige prøve, okay? Jeg vil lige sige noget til dine følgere. Hold kæft. Er det lige meget, der er en skraldespand i baggrunden? Altså, snakker du dig selv, eller om den fysiske skraldespand, der er bag dig? Vi siger det fint. Undskyld for baggrunden, men også der er ikke andre. Ja. Godt. Prøv, jeg tror også lige, jeg skal lukke dig af, for ellers kommer der sikkert blæselyder nu. Hold nu op. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er så glad for, at I klikkede ind på den her video. Ej, jeg lukker også lige der her. Og det er en flot skrald. Hvor kom I fra? Så i den her video, der skal jeg simpelthen lave sådan en flot hår. Sådan en fax af mig, og det håber jeg, vi gør. Kæft, hvor er jeg dårlig, som om jeg aldrig har siddet og snakket foran i kamera. Jeg har simpelthen skrevet nogle facts ned her. Det er altså ikke engang. Jeg har min søster her med på sidelinjen. Som altid, Rebecca Charlotte Dahl har en YouTube-kanal. Hej, hun skal følge mig på YouTube og Instagram. Og hun skal simpelthen være med til at hjælpe mig med de her facts her. Det var sgu ny. For helvede. Første fact, det er, at jeg kommer til at grine i seriøse situationer. Det er ikke altid godt, fordi at, ja, du ved, altså hvis nu... Min veninde kommer og siger, at hendes hamster er død, og jeg begynder med at grine. Det er jo ikke, fordi jeg mener noget ondt i det. Skal du aldrig opleve? Jo. Nej. Jo, det gør jeg. Ej, gør det altså ikke. Det gør jeg altså. Det gør jeg altså ikke. Jo, det gør. Eller sådan noget, i akavede situationer kommer jeg også til at grine. Nej, jeg ved det. Akavede situationer. Så kommer jeg til at sige, så det er... Fru Anna Fur. Så... Så siger du det. Ja, ja. Så er det ikke. Det er jo godt nok jo. Det er faktisk en dårlig vane, jeg har. Det er at sige så det, eller når no, no, eller... Det er jo udmærket, det her jo. Det er ikke så godt. Så det var første fact af mig. Fact nummer to. Jeg er simpelthen så stædig. Jamen, jeg tror, det er løgn. Hvad for noget? Du skal holde din kæft, altså. Du er så glad. Stædig. Hvad du sagde, du så glad? Stædig? Ja. Ej, du er ikke stædig. Så er det nu, du skal sige, jo, jeg er, og så skal vi kæmpe, fordi du skal vise, hvor stædig du er. You are so dumb. You are really dumb. For real. Du skal bare holde din kæft nu. Ja, men jeg har ikke lyst til at fucking have en diskussion med dig lige pt, fordi jeg prøver at filme video her. Det er jeg sgu. Jeg er en stædig person, og jeg skal have min vilje. Ja. Fakt nummer 3, jeg er også en mega dårlig taber. Jeg skal vinde i alt. Det går simpelthen ikke, hvis jeg taber. Det gør det simpelthen ikke. Især for eksempel, hvis min søde søster, hvis vi er ude at løbe en tur eller et eller andet, og hun så lige skal spurte til sidst og sådan noget. Selvom jeg er ved at dø, så sådan ved at dø, så skal jeg selvfølgelig også spurte. Det bliver jeg nødt til. Skal satme ikke tabe i hvert fald. Ja, man presser hinanden i hårde situationer. Fakt nummer 4. Er det ikke fakt nummer 4, vi er kommet til? Nej, fakt nummer 4. Tag lige dem her. Fakt nummer 4, det er, at jeg hader, og jeg mener hader, når folk smasker. Hold nu kæft, jeg hader det. Altså virkelig, det er noget af det klammeste at høre på. Altså, stop nu med at smaske for helvede. Luk din mund, okay? Det der irriterer mig ikke, fordi du bare gør det med vilje. Så ja, det havde jeg simpelthen. Fakt nummer 5. At Simone, det er mit mellemnavn. Så ja. Super. Fakt nummer 6. Det er lidt sjovt, den her. Jeg går kun i G-streng. Og nu har jeg ikke flere facts, så nu skal Rebecca Dahl komme på banen og hjælpe mig. Facts af mig, Rebecca Charlotte Dahl. Føler lidt, jeg er for presset. Ja, det er du også. Du føler altid, du ved bedst. Hva? Man kan ikke lære dig noget nyt, fordi det ved du allerede godt. Nej. Jo. Nej. Det passer ikke. Det behøver du ikke fortælle mig om igen, det ved jeg altså godt. Hvis jeg ved det, så er det jo bare noget, jeg ved jo. Altså, så let er det jo. Hvad er din livret? Ja, hvad er min livret? Det ved jeg ikke engang selv. Hvad fanden, hvad for en fact var jeg nu kommet til? Ej, det kan jeg simpelthen ikke huske. Så jeg bliver nødt til at bare lige... Det kommer op på skærmen her, hvad fact jeg var kommet til. Fact nummer
bum. Da jeg var mindre, så kunne jeg ikke gå uden for en dør, hvis jeg ikke havde makeup på. Det vil sige, at jeg kunne ikke sådan gå ned i brusen eller Rema, hvis jeg ikke havde mascara eller sådan noget på, fordi jeg følte mig grim. Eller jeg følte bare sådan, at folk kiggede på mig og tænkte, kæft, hvor ser hun træt ud eller sådan noget. Men efter jeg har lavet YouTube og sådan noget, så er jeg blevet meget mere sådan selvsikker. Og altså, jeg hviler meget mere i mig selv, og nu er jeg faktisk herlig glad. Nu går jeg ud og ligner pis nogle gange i Rema og sådan noget, og det er mega rart. Fact nummer bum, det er, at jeg holder så meget af min familie. Jeg er virkelig et familiemenneske. Jeg er rigtig tætte med mine søsne. Fact nummer, da jeg var mindre, jeg elskede tasker. Jeg elskede at gå med sådan huer og hatte og sådan noget. Jeg er sygt mærkelig. Det var nok fordi, at dengang vi boede i Kina, så fik jeg altid sådan en masse lækre små tasker, sådan Hello Kitty eller et andet på, sådan til en 10'er eller et andet. Jeg samlede på tonsvis af lorte tasker. Jeg ved sgu ikke, hvor mange jeg har haft. Sygt mange. Men også, at jeg gik meget med hue. Ja, det gør jeg bare. Så kunne jeg bare sige. Fact nummer. Kling. Du bliver meget celebrier. Okay. Jeg har vundet EM i dans. Det var sgu meget fedt. Det var stort. Fact nummer. Kling. Jeg har ikke fået lavet mine bryster, nej. Det har jeg fået en del kommentarer om, og det har jeg ikke. De er ægte. All natural. Jeg skal sgu ikke have lavet bryster og sådan noget. No way. Fact nummer. Bum. Jeg har mega præsentationsangst og skulle fremlægge. Havde jeg. Og jeg blev altid så skide nervøs. Mit hjerte blev banket sådan sygt hurtigt. Jeg blev sådan rød i hovedet og rød ned af min brystkasse. Jamen, jeg synes, det var så ubehageligt. Fact nummer ding er, at jeg har boet i Kina. Og det ved jeg ikke, det er sikkert nogen, der ved, og nogen, der ikke ved. Men jeg har boet i Kina i 4 år. 1 år og 4 år frem, ja. Hold da op, Sofus. Han var lige ved at fange en, hvad hedder det? Jeg skulle lige til at sige en drue, men hvad hedder det? En due? En måge. En fugl i hvert fald. Jeg så ikke, hvad en fugl det var. Det var sgu alt for den her video. Jeg håber, at I kunne lide den, og at den var lidt underholdende. Så jeg laver ikke så meget sådan nogle sidde ned snak videoer, fordi at jeg kan bedre lide at lave vlogs og sådan noget. Men jeg håber stadig, at I kunne lide den her, og I føler, at I ved lidt mere om mig nu. Hvis I kunne lide den, så giv den et like, så vil vi super, super glade. Og ja, så ses vi bare i min næste video. Hej hej. Mua. Tag aldrig med det der. Jeg gør også, fordi jeg har heller ikke rigtig med nu. Jeg har været med i min sidste. Det er endnu et fact, det er, men altid gør sådan her, mwah, til sidste video, og man tager det aldrig med.